Shit. I dag så er vi rykket op i 3, og kan du sige hvorfor, Olle? Fordi jeg kan. I dag der skal vi spise noget lakridspulver. Og motherfucking Dracula-pulver. Vi starter med lakridspulver. Og det er rigtig farligt, hvis det falder ned, fordi der er rimelig langt ned. Og hvis vi falder ned, så ryger vi ned i en å. Det er min boy. Jeg tager det til. Er det klamt? Ja. Okay, fint, jeg tager det. Spænd ud af det. Okay, bare en lille bitte slurk. Det brækker mig så næsten med. Og Olle han er allerede begyndt. Okay, jeg pauser, så henter jeg noget vand. Fandme daglig smag. Det der lakridspulver, der er gået 8 minutter. Ej, det Her er vores gamle ærketime. Dracula-pulver. Det har jeg meget ved om. Og der er bræk på alt det alger der, eller hvad det er. Okay, jeg sluger. Jeg sluger det. Ej, okay. Okay, jeg tager det. Okay, jeg tager det.